Jeg har også planer om, at i 2021, der er mit mål, at jeg skal have købt. Jo, hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video her. Hvad hedder det? Jeg plejer ikke at lave sådan en video her hvert år. Der er nogle YouTubers, der laver dem hvert år. Men jeg tænkte sådan lige år. Det er lidt et år, hvor man godt lige kan recap lidt over, hvad der skete. Fordi det har ikke været mega, kan man sige, forudsigeligt. Det her, der er kommet en masse spændende ting, for mit vedkommende. Og der er sket en masse spændende ting i omverdenen, og en masse nedre ting i omverdenen. Generelt så er 2020 et år, hvor der er sket rigtig, rigtig, rigtig meget. Og i den her video, der vil jeg fokusere lidt på det, som der blandt andet er sket i mit liv. Fordi det her, det har været en af de mest turbulente år, som jeg har været vidne til. I den her video her, der vil jeg snakke lidt omkring de ting, som jeg har gået igennem, og nogle af de ting, som der er på programmet fremadrettet. Og jeg tænker bare, at vi skal gå i gang med videoen og se tilbage på, hvad 2020 egentlig har gjort for mig og for nogle af dem omkring mig. Hvis det er, vi starter ud med januar måned. 2020 startede egentlig rimelig kaotisk ud, jeg ved ikke, om I kan huske det, men det startede ud med, at man bare vågnede op efter nytår, og så var der bare besked om, at Australien stod i brand. Og fuldstændig bare verden brandbar. Det var sådan 2020 startede ud rigtig dumt. Og der var vist også noget med 3. verdenskrig var ved at bryde ud eller sådan noget der. Af hvad jeg kan huske. Så 2020, det startede næsten. Altså, det kunne have en værre start næsten. Lige omkring januar måned, der var der også lidt nogle rygter omkring det her med corona og sådan noget der. Men det var egentlig over i Kina. Det var langt væk herfra. Så det var egentlig ikke noget, der kom til at påvirke os. Troede vi. Alt gik som det plejede herhjemme, der var ikke så meget der. Jeg var ude og fyrte den af, jeg var selvfølgelig begyndt at træne lidt og sådan noget der. Det begyndte jeg allerede i slutningen 2019, og det kommer også lidt ind på lidt senere. Men generelt, 2020 for mig startede egentlig fint nok ud. Jeg gik også i byen og havde det fedt, som jeg plejede. Og vi fik lavet en rigtig fed video med til salg. Du finder bare en, du kan lide, og siger du til. Jeg vil ikke sætte dig op med en dåse, og så... Hvad skal det være? Hvad er dit navn? Jakob. Han hedder Jakob. Seriøst. Vi har været her i 2 sekunder, og han allerede scoret. Så kom februar måned. Februar måned var egentlig også en fin nok måned, lidt ligesom januar. Der skete ikke så meget. Jeg passede min skole. Jeg skulle jo om et halvt år skulle jeg op til en eksamen. Så jeg skulle bare fylde lidt ekstra med. Så for at tage mig lidt sammen i slutningen af 3.G, og så hygge mig lidt. Jeg havde også en valentinsdag stream sammen med konerne, Julia og Christine. Ej, hvad fanden! Skuffende oplevelse. Okay. Så er det, vi gør. Hvorfor er Jackson far? Jamen, er der nogen, der sidder for mit lår? Så kommer du. Sådan der. Så kom. Hvis jeg sætter mig det her, så kan man ikke se mig. Så kan man også dreje kameraet, jeg tror jeg. Jeg sidder lige på din mobil, lige oppe i Lotte. Jeg har ikke min mobil. Hvad fanden er det så? Det er ikke det, der prikker. og det var også en mega fed stream, og der tog vi også byen med efter, og vi havde en livs bytur. Jeg vil ikke mere. Ej, like mig. Jeg ved bare, det ser overhovedet ikke sejt ud. Skam og skyldfølelse. Inden jeg så lige ugen efter var en uge syg. Jeg tror lige, jeg har været så syg i mit liv. Og sådan set tilbage, så tror jeg næsten, det har været corona. Men så igen, det har det nok ikke været. Jeg tror bare, jeg har fået en eller anden hardcore influenza og sådan der. Men jeg tror aldrig, jeg har været så død af en sygdom. I starten, der troede det var, fordi jeg havde overtrænet. Men det var det ikke. Jeg var kampdød i en uge, og jeg har aldrig prøvet noget lignende. Og jeg er ikke typen, der bliver syg normalt. Så det kom meget bag på mig, at jeg havde det så skidt. I marts måned. Der gik det galt. Der ved alle godt, hvad der skete. Marts måned blev en måned, hvor hele Danmark blev vendt på hovedet. Det startede faktisk med, at jeg i marts måned var en tur med OnePlus i Finland. Og det var jeg sammen med Mathias Hjort og sammen med IQ Miller. Og det var en rigtig, rigtig, rigtig fed tur. Vi var 3 drenge afsted, og vi hyggede os bare. God mad, og vi prøvede alle mulige sjovt. Vi var blandt andet ude på nogle snescooter, som jeg aldrig havde prøvet før. Jeg har faktisk aldrig været på skiferie. Så vi var på snescooter, vi var ude og ride på huskies, og vi var faktisk også på en bar, der var lige i nærheden. Og vi drak også hammerlamme, og vi havde tømmermand den efter, og det var fucking sjovt, og vi havde en fest. Og det var mega fedt. Det var virkelig en fed tur og en fed oplevelse. Så også ud til OnePlus for at tage os med på den tur. Hvad hedder det? Men lige efter vi kom hjem der, faktisk samme dag, så jeg kom hjem fra lufthavnen af. Jeg får at vide, der er pressemøde med mine forældre. Jeg tænker sådan, fuck det. Jeg tror faktisk, det var dagen efter, jeg kom hjem. Men jeg husker i hvert fald, at jeg var oppe at træne. Og så ser jeg, der er noget pressemøde i fjernsynet og sådan noget der. Jeg står på løbebåndet, og så får jeg at vide, der er pressemøde. Og så får jeg at vide, at corona er kommet til Danmark. Danmark lukker ned, fitness lukker fra i morgen af. Alt det shit der, og jeg stod bare der på løbebåndet. Jeg var lige gået i gang med at træne og tænkte sådan... Lige på det tidspunkt fik jeg mega meget paranoia på. Så jeg kan bare huske, at jeg stoppede træningen der, og så tog jeg bare hjem. Fordi jeg var sådan, hvad fanden sker der, mand? Og så snakkede jeg igennem med mine forældre og sådan noget der. Hvad fanden foregår, der skal vi ikke i skole, bla bla bla. I husker det nok godt. Det var en vanvittig dag. Det er lidt noget af det samme, vi ser nu. Hvilket er lidt skræmmende, men der er en vaccine lige nu, det var der ikke dengang. Så
Må ikke om det bare lige er temporary. Vi skal lige holde ud lidt igen. Hele det her med, at vi skulle blive hjemme fra skole og alt det her, det var egentlig ikke et problem for mig, fordi jeg lever også med computerspil. Lige nu i hvert fald. Det gør jeg på det tidspunkt, jeg gik jo stadig i skole. Men at få hjemmeundervisning, det gjorde lige, at jeg ikke skulle en halv time i skole og så en halv time hjem igen. At jeg kunne komme i fitness, det gjorde lige, at jeg ikke skulle bruge en halv time på at komme i fitness og så hjem igen. Og jeg skulle bruge en halvanden time på at træne og sådan noget. Jeg fik rigtig meget tid. Så jeg tænkte sådan, okay, alle andre har også rigtig meget tid, folk skal blive hjemme. Det her, det vil jo være det bedste tidspunkt, og så bare gå all in på at streame. Så jeg begyndte bare at streame rigtig, rigtig meget i marts. Og det endte faktisk med, at i slutningen af marts måned, så over 2-3 dage, så gik jeg for at have et subantal på 350 op mod 800-900 eller sådan noget der, hvor jeg næsten var ved at ramme 1000. Jeg er igennem hele min Twitch-karriere omkring, jeg tror, jeg har været oppe og ramme sådan noget 600-700 subs på en måned. Men i marts måned, der var jeg på omkring 350, og det var sådan rimelig stabilt siden et år eller sådan der. Så jeg havde ikke mere end 350-400 subs om måneden. Men lige pludselig, så det subantal, det fordoblede sig til, eller tredoblede sig næsten til op mod 900 omkring på bare 2 dage. Så, hvis I ikke ved, hvad subs er på Twitch, det er lidt ligesom medlemskab på YouTube. Det er med, at du betaler 5 euro om måneden, $5 om måneden, og så er det, man hver måned betaler det beløb til sin yndlings YouTuber eller streamer, og så kan jeg ligesom på en måde have noget fast indtægt, og kunne leve af det, jeg laver, uden jeg behøver at have sponsoreret videoer, uden jeg behøver at tænke på reklamepenge for videoer, osv. Så er det bare ligesom, kan man sige, en fast indtjening for jer derude. Det betød rigtig meget, at det gik fra 350 til næsten 1000, og det gjorde det bare på et par dage. Det jeg gjorde her, det var, at jeg satte nogle mål op for april måned, fordi nu havde vi det her momentum her, vi har fået 600 subs på 2 dage, så jeg tænkte sådan, okay, ved du hvad? Det skal vi fandme gøre brug af. Nu skal vi fandme give den gas. Så jeg lagde en plan for april måned, og det var, at jeg i hele april måned, der skulle jeg streame hver dag, for det har jeg ikke prøvet før. Jeg skulle give mig selv den største udfordring som streamer, og det var bare at streame hver dag, og så meget jeg overhovedet kunne. Og så i samarbejde med det, eller sådan i forbindelse med det, der var det, at jeg satte nogle subgoals op, som nok nogen af jer kan huske. Der satte nogle subgoals op. I de her 700-800 subs, jeg har fået par dage før, det var ligesom startskud, momentumet til den her måned her, hvor jeg bare tænkte sådan, okay, ved du hvad, hvis vi endelig skal prøve at få mange subs, hvis vi skal prøve at slå en subrekord, hvis vi prøver at have en vild måned, så er det nu. Vi har fået rigtig mange subs på kort tid, fordi de udløber jo efter en måned. Så hvis man får rigtig mange subs i starten af en måned, eller bare man får dem på samme tid, så er der rigtig gode forudsætninger for, at man bare kan stige i hele måneden, fordi så kommer man ikke til at falde i løbet af måneden jo. Så det var lidt den forudsætning, jeg havde. Vi skulle bare give den gas. Og det gjorde vi også. Jeg havde et mål om at ramme 2.000 subs igennem april måned. Det subgoal, det ramte vi på 3-4 dage. Og det betød, at jeg skulle klippe mig skaldet. Det var rigtig dumt til det bagspejlet. Det gør jeg ikke igen. Jeg skulle klippe mig skaldet, og det var sjovt at prøve, men det skal jeg ikke prøve igen. Og dem nåede vi så på et par dage, så jeg tænkte sådan, okay, nu er vi nødt til at lave nogle subgoals igen. Og jeg tænkte sådan, 2.000 subs, klip skaldet, det er jo det vildeste af det vildeste, det er toppen på dem, det når vi aldrig. Det nåede vi så på et par dage. Så, jeg var lidt fucked, fordi vi skulle have nogle flere subgoals, vi skulle have en fase 2, jeg tror faktisk, vi endte ud i en fase 3 næsten. Vi skulle have en fase mere subgoals, og de var lidt svære at overgå, det vi allerede havde lavet. Så vi skulle blandt andet lave en tur, hvor jeg skulle ud og besøge nogle fans, og det har jeg stadig til gode, og det kommer jeg til at gøre efter corona en gang, og det bliver også streamet og lavet YouTube-video af, så det skal jeg også glæde til. April måned var fuldstændig vanvittigt. Det gik over alle forventninger, og det var vitterligt en måned, der bare kickstartede min karriere som fuldtid, fordi jeg havde heller ikke forfærdelig meget skole tilbage på det tidspunkt. Jeg havde nogle eksamener, jeg skulle op til og sådan noget der, men skolen var stort set slut, fordi vi kunne heller ikke møde op i skole eller noget som helst, så der var ikke særlig mange bekymringer der. Det var virkelig den vildeste start, som nogle danskere har haft, tror jeg, på deres fuldtidskarriere. Vi sørger for at streame hver evig eneste dag i hele af. Hvem fuck bestiller 4 filet fisk? Ah! Hvor har jeg det meget bedre. Tusind tak. Ja! Jeg fucking pisser dig i munden, din... Ah! Nej, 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 nej! Nej! Ja! Ja! Hvad så? Hvordan går? For 385 subs til at være op på 1800! Ej, den virker! Ej, velkommen til Mongo TV. Jeg har lige taget kvittet på 20.000. Ja. Hvad er det, skyder for mig her? Jeg pusher mod det vildeste. Jeg rammer ham 2 gange. Høj, down it! Hvad så? Team vibe! Hvad så? Fuck! Fuck, han skulle dø der, mand! Lad nu fucking være! Fuck, hvor jeg havde den, mand! Hvorfor ramte du den ikke? Det her er jo meget bedre end at høre med. Er det ikke det? Så er der. Får du ikke en gas, mand?
Fucking drejdespil, mand! Det var knippet i røven af tre store mænd! NÅ! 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 Så hvis vi kommer til maj måned kan jeg ikke lige så meget huske af, fordi at jeg tror ikke, der skete så meget. Jeg tror, jeg havde lidt arbejdstømmermænd efter at have streamet så meget der. Vi var oppe og streame 260 timer på en måned. Svaret til, at jeg var live i en tredjedel af døgnets timer. Så hver dag, der var jeg cirka live 8-9 timer cirka. Rundt regnet. Så det var en rigtig vild måned. Derfor valgte jeg så også måske lige at trække stikket lidt i maj måned. Jeg valgte at fokusere lidt på mig selv og lige tænke sådan, hvad skal der ske nu? Hvad skal vi lave? Jeg havde også det her anticip her, som jeg også havde gemmeren indtil, som jeg også skulle have ud på et tidspunkt. Så maj måned, der brugte jeg lidt mere tid på at fokusere på mig selv, fordi at selvom april var så vild en måned, så tog det også rigtig hårdt mentalt på en. Der er ikke nogen mennesker, der skal arbejde hver dag i 8-9 timer, eller 8-10 timer med det samme, eller og så jeg slet ikke se noget familie eller noget andet. Jeg lavede jo ikke noget andet den måned, end at bare stå op, stream, underhold, gå i seng igen. Og det lyder fedt, men hvis man ikke lige kommer ud og møder nogle venner engang, men hvis man ikke lige kommer ud og ser sådan, fordi jeg så næsten ikke min familie, jeg kommer næsten ikke til at se nogen mennesker, så kan det være rigtig svært mentalt. Det ramte lidt, men det er ikke betydet med, at jeg ikke nyder det, jeg er ikke betydet med, at jeg ikke er glad for det, men det er bare, man skal lige passe på sig selv nogle gange, fordi ellers så kan det godt finde på at stikke lidt af, hvis man lige glemmer alt det andet der. Så det er lige med at skabe en balance, og det er jeg rigtig godt i gang med nu, så det er utroligt fedt. Maj måned er overstået, vi kom til juni, og juni var jo en måned, hvor jeg blandt andet blev student i slutningen af måneden, men inden det, så var der også nogle forskellige projekter, og blandt andet min kammerat Faustix og hans tourmanager Jonas, deres team, de lavede en, fordi de er jo musikere, de laver musik, de tager landet rundt for at spille på festivaler, på klubber og koncerter og det ene eller andet. Men det kunne de ikke i år. Corona aflyste ligesom alting, så de valgte at lave en interaktiv 24 timers online koncert, hvilket jeg fik lov til at være en del af. Så startede faktisk med, at Faustix spurgte mig, hvilken streamingplatform man skulle streame på, hvis man skulle lave sådan en livestream her. Og der nævnte jeg så Twitch, fordi jeg streamer selv på Twitch. Så jeg sagde, stream derinde, det er fedt. Det endte så med, at de startede streamen, og de slet ikke vidste, hvordan Twitch fungerede. Der var folk, der skrev alt muligt i chatten, de ikke gad, og folk, de skrev alt muligt. Og så var jeg sådan lidt, ved jeg, guys, den får jeg styr på. Mit modteam, de hjalp til. De sad for at streame, den kom på rette spor. Og det endte faktisk med, at jeg tror, jeg omkring 2-3 om natten sad og så med på stream, og Faustix ringede til mig og sagde, der er en af vores værter, der er aflyst i morgen, kan du komme og hjælpe? Og det var hele vejen over i Operaen, over i København, jeg bor altså i Nordjylland. Så, jeg var sådan lidt, det gør vi. Så, jeg bestilte en færgebillet omkring klokken 1 om natten, klokken 1-2 stykker om natten, ringede til min kammerat Jacksack, Jakob, og spurgte, hey, vil du med til København og hygge og drikke og sådan noget der? Fordi jeg skulle bare køre, så han kunne bare få lov til at drikke og hygge sig. Så det var han fucking klar på. Så vi bestilte en færge, klokken 6 om morgenen, der kørte jeg hjemmefra, hentede ham ind i Aalborg, kørte til Aarhus, tog færgen, tog til København, op til Operaen, og så var jeg sikkert der omkring 9-10-tiden. Og så skulle jeg egentlig være med til at så færdiggøre den her 24 timers livestream, som Faustix og Antol har sat i gang. Og det var en vild oplevelse at være med til. Hvis I gerne vil se mere lidt omkring behind the scenes omkring det, så hop ind på min YouTube-kanal. Der er en video, hvor der er, jeg er til den her festival her. En gang i slutningen af juni, så var det jeg blev student. Jeg sluttede studentereksamen med et tital i huen. Tillykke. Tak. Det er lækkert. Ja. Altså, vi er jo på vores rapport, hvor man er til middag, der trækker den op. Ja. Så det kan du. Der færdiggjorde min HTX, og det betyder faktisk, at jeg fra det tidspunkt af, teknisk set, var fuldtid på YouTube. Jeg havde selvfølgelig lige nogle drukture og det ene og det andet, en hel uge, hvor jeg bare skulle give den gas, studenterugen. Så den sørgede jeg lige for at give den en ekstra meget skalle i. Og jeg holdt jo blandt andet det vildeste af det vildeste studentergilde. Jeg tror faktisk, et af de vildeste i år. Fordi taget alting i betragtning, så blev det fandme en vild fest. Vi havde udklædning, vi havde DJ-pult, vi havde drinks, vi havde det ene og det andet. Vi gjorde det på en tagterrasse, og det var sygt varmt, og det var lækkert. Vi har drinks nede under, hvor man så kan lave dem. Vi har Cuba Orange, vi har Cuba Pineapple, og vi har en masse andet sjovt, man kan putte i. Så hvis I gerne vil selv lave nogle drinks, så er det nede under i køkkenet, man kan lave dem.
Så jeg havde den her studenteruge her, og så efter studenterugen, så havde vi mandag og tirsdag, hvor vi skulle på studenterkørsel. Grunden til, at vi gør det to dage, det er, fordi jeg bor i Nordjylland, og der er der rigtig langt imellem hver bopæl, så det kan man ikke gøre det hele på en dag. Så vi havde to dage. Første dag, der gav jeg den gas. Jeg har lavet en vlog fra det. Dag første måned, skål! Nå, men på! Se, den anden dag, der var jeg tøvermand. Jeg var så ramt. Og der havde det ikke så fedt. Det var ikke så meget den dag. Efter studenterkørselen stod jeg op dagen efter, 1. juli. Og jeg skulle ind og lancere nyt merch her. Men jeg havde ikke lige lavet noget grafik eller noget som helst til det. Jeg tog ud med min kammerat Thor, som er ham, der designede Antisimp. Og jeg tog ud med min kammerat Nikolaj. Og så lavede vi shoot til det Antisimp her. Og så havde vi det klar til fredag. Og det gik over alle forventninger. Altså, det jeg havde solgt på den weekend der, fredag, lørdag og søndag, der havde jeg solgt mere Antisimp, hvad jeg har solgt af Musemotte og Uf-merch de sidste halve år eller sådan der, for de tre dage. Det var helt vanvittigt, så vildt det blev taget imod. Så det var rigtig fedt, og jeg tror lidt, det var starten på en ny måde at lave merch på i Danmark. Mange kender nok merch som noget, hvor der bare står Jackstyle på, eller hvor det var andens navn, og det er bare printet over det hele, og man ligner bare en kæmpe fanboy, hvis man har det på. Men jeg gad godt at lave noget tøj, som jeg godt selv kunne gå i. Jeg gad godt at lave noget tøj, som man kunne tage i byen i. Jeg gad godt at lave noget tøj, som bare så godt ud, og som egentlig bare mere var et statement, og kan man sige, en item, frem for bare et stykke merch. Og det var lidt det, jeg gjorde, og det tog folk rigtig godt imod. Og 2021 har endnu vildere plan i sigt, at jeg har planer om at lave måske et endnu mere tøjmærke. Det vil selvfølgelig også kunne gå ind under mit merch, og det bliver rigtig vildt. Jeg glæder mig til at se, hvordan I tager imod det, og jeg vil bare sige, at I skal holde øje med 2021, fordi der kommer til at ske mange spændende ting der. I juli måned, der var vi også en tur i Skagen. Mig og mine kammerater, det var også en rigtig fed tur. Jeg tror faktisk, vi var deroppe hver dag i uge 29, som er den her Hellerup-uge. Og vi var bare oppe og give den gas og have det fedt der med en masse mennesker. Og det var måske lidt uansvarligt i, kan man sige, coronatiden. Men på det tidspunkt, så var det jo ikke, der var ikke specielt meget tryk på smittetænder dengang. Så det var ikke fordi, at det var et stort problem. Det var først i efteråret, det begyndte at blive nederen. Så kom august måned, og jeg tror godt, at I mange af jer kan huske, hvad der skete der. Det var min første måned. Som fuldtid, hvad hedder det? Nu var alt det her jo over, folk skulle til at starte skole igen. Studentertiden, den er over. Jeg skulle starte skole igen, det skulle jeg ikke. Jeg skulle begynde at arbejde med det her som fuldtid. Og det startede egentlig ud med, at jeg tog til nogle møder med First Grade, hvor jeg blandt andet skulle snakke lidt omkring mine Antisimp underbukser og strømper, som er udkommet. Hvis I går ind på jackstyle.dk, så kan I købe dem derinde. Der er også strømper. Så, og det er nogle, jeg er virkelig stolt af, fordi det er boxershorts, så det er ikke nogen, man normalt ser i Danmark. Så dem er jeg rigtig, rigtig glad for. Men udover det, så i august måned, der holdt jeg også den potentielt set vildeste drukstream, der nogensinde er set på dansk Twitch. Jo, er der faktisk godt, så der er no way. Op igen. Er du klar på at købe klamydia? Ja. Jeg fucking klemmer Simone, og sådan er fucking det. Men jeg tror, at jeg vil citere min kammerat her, Fjalle, som også er streamer. Han lavede et godt tweet, som lidt beskrev, hvor stort det faktisk var for både mig, men også resten af dansk Twitch. Han skrev, hvornår gik Jax fra at være en lille akavet knægt til Big Shot streamer med natklubberne taget på brug. Also, why do I feel this old? Og det synes jeg faktisk, det var fedt skrevet, fordi at, det er vildt at tænke på. Jeg er gået fra at være en 13-14-årig lille knight, som bare sad på sit værelse og gamede, til at have min egen natklub foran 5-6.000 viewers, hvor jeg bare giver den fuld gas, og vi lavede alle mulige spedans derinde, og Albert Dyrland joined, og det var det fucking vildeste i verden. Vi satte virkelig ny standard for, hvordan man kan lave drukstreams i Danmark, og også fordi, at drukstreams i Danmark kan jo nok bare være meget fokuseret på, at folk skal donere til en, og så man bare drikker og ligner en idiot. Men her gjorde vi virkelig noget ud af det, og her gav vi den virkelig meget gas, og folk de elskede det, og det er 100% noget, vi skal gentage på et eller andet tidspunkt. Jeg ved ikke, hvornår det bliver, men vi gør det en eller anden gang. Samtidig med den her store drukstream her, der lancerede vi også mit nye Antisimp merch, Wave 2, men jeg kaldte det, hvor vi også havde de her gun tees, og vi havde Kimberly og så videre. Og det gik også rigtig godt, folk tog rigtig godt imod det. Ikke lige så godt som det allerførste Antisimp, men det var også fordi det her, det var noget, hvor vi prøvede med et lidt mere 80-90-agtigt look, og måske ikke lige så moderne som det første Antisimp. Men jeg har nogle idéer, og jeg kommer også lidt senere på, hvordan
hvordan det blev i 2021. Hvad hedder det? September måned. September måned havde jeg egentlig ikke så meget at byde på. Jeg havde jo lidt tømmermænd efter den her stream her. Det var det vildeste i verden. Da jeg kom hjem, så havde jeg alt mit setup. Det var ikke sat op endnu. Så jeg valgte sammen med Fev, og så lavede lidt om på mit gaming setup. Jeg havde også fået det her TV her bag ved mig, AG. Så jeg tænkte sådan, okay, lad os lige lave hele det her værelse om til det ultimative gamerrum. Og det fik vi egentlig også gjort. Og der har vi også lavet en video med behind the scenes omkring det. Og jeg brugte egentlig bare september måned på lidt at sådan finde lidt ud af, hvad det er, jeg gerne vil. Nu er jeg blevet fuldtid. Hvad skal vi lige få tiden til at gå med? Hvad skal der laves? Og det ene og det andet. Og så lavede jeg også lidt behind the scenes omkring det her nye Anti-Simp Lutterdrop, som så kom i oktober måned. Oktober måned, det kom med nogle nye udfordringer. Blandt andet holdt jeg mit allerførste foredrag på en efterskole, hvilket jeg ikke har prøvet før. Faktisk har jeg aldrig prøvet at lave et foredrag før. Men det gik rigtig godt, og jeg fortalte lidt omkring, hvad jeg lavede, og folk de elskede det. Og altså, normalt, så kan man godt være sådan lidt, at mange tænker nok, at YouTube og streaming og sådan noget, at det er cringe, så at lave indhold til små børn og sådan noget der. Men det var ikke den fordom, jeg blev mødt med. Det var faktisk folk, de synes faktisk, det var rigtig fedt, og folk de synes, jeg lavede noget grinerende indhold. Og det er jeg også rigtig glad for. Jeg tror også, det er fordi, at med det indhold, jeg laver, der er jeg også true to myself. Jeg sidder ikke og laver bevidst videoer målrettet mod 10-årige børn, selvom der er nogen, der laver det, og det skal der også være nogen, der laver. Men det er ikke sådan noget, jeg gider lave. Jeg gider godt lave meget ungdomligt indhold, og noget, hvor jeg bare er mig selv. Fordi det er tydeligvis også det, som folk godt kan lide. Og det er jeg også mere glad for, fordi at jeg bare mig selv. Måske bare med lidt ekstra krydderi om på, men jeg bare mig selv i grove træk, og det kan folk godt lide at følge med i, og det kan I godt lide at følge med i, og det sætter jeg virkelig stor pris på. Fordi jeg tror i hvert fald, der er mange, der nok føler, at de brænder ud med YouTube og det ene eller andet, fordi de virkelig føler, at de skal holde en facade op. Og det kan jeg virkelig godt forstå, fordi så har man virkelig ikke lyst til at sætte sig foran en kamera, eller sætte sig foran en stream i flere timers tid. Jeg er rigtig glad for, at I godt kan lide at følge med i det, jeg laver, og jeg bare gør det med passion, og jeg gør det på min måde, og I følger trofast med, og det er jeg super glad for. Så udover selvfølgelig det her foredrag på efterskole, så prøvede jeg også noget nyt, og med merchet her. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at lave noget, der ikke bare var en t-shirt og en hoodie. Og vi har tjent en masse penge på det Anti-Simp her, og det er nogle penge, jeg reinvesterer i Anti-Simp, så vi kan lave noget federe tøj, og lave nogle mere specielle tøj, og lave nogle federe items. Jeg har blandt andet planer om badesandaler og håndklæder. Og jeg har også en hel liste over trusser, muligvis også, det må jeg lige skrive om, det er noget, I vil købe til jeres kæreste, eller whatever, eller om I selv vil have det, det ved jeg ikke. Men der er mange ting på tegnebrættet, og jeg skal til møde med First Grade i næste måned, tror jeg, omkring det hele, og det bliver så fucking fedt. Jeg glæder mig til at se, hvad det hele bliver til, og hvad det udvikles til. Vi havde de her loader drops her, som der også kom, og der lavede jeg en fed live action movie, tror jeg, man kan kalde det. Men jeg lavede sådan en lille kort montage, som jeg synes, der var ret nice at lave også, og det var også noget, jeg prøvede, første gang jeg prøvede at lave, og color grade, det gør det fedt og nice at se på. Og det tog folk også rigtig godt imod, de synes, det var fucking dope. Og det endte faktisk med, at vi lavede tre loadouts, der var 25 hver. Den første loadout kostede 1000 kroner. Den blev udsolgt på lige omkring en weekend. Vi lancerede den fredag. Planen var, at der skulle lanceres en kasse hver fredag i oktober måned. Så om fredagen bare udkom den første kasse. Den blev udsolgt på cirka en weekend. Den kostede 1000 kroner. Næste kasse, den kostede 1500 kroner. Den blev udsolgt på lidt over 24 timer. Og den sidste kasse, 1000 kroner, den blev udsolgt på under 24 timer. Jeg har aldrig nogensinde troet, at en dansker ville kunne sælge merch for 2000 kroner. Men det er fordi, det er ikke bare merch. Det er et tøjmærke, som folk betragter det som. Og det er jeg virkelig også glad for, fordi jeg synes også, man skal til at vende den her form for tendens, der er til at lave merchandise. For at lave merchandise. Det er ikke for at lave noget specielt eller lave noget tøj. Det er bare for at lave merchandise. Og jeg vil virkelig gerne lave noget tøj. Jeg vil virkelig gerne lave noget, der har noget historie og noget, der giver noget mening. Og det er blandt andet det, vi har skabt med det Anti-Simp her. Det synes jeg, det er mega fedt. Jeg synes, det er mega fedt fællesskab, jeg samler op om det. Fordi folk, de dyrker det, og det synes jeg, det er fucking fedt. Så, der kommer i hvert fald mere af det i 2021. Og det her var egentlig bare en prøve eksempel. Lidt lige for at føle, hvad folk egentlig er klar på. Og folk, de i hvert fald er klar på sådan noget her. Så 2021, der kommer til at ske ting og sager. Det kan jeg love jer for. Så kom det november måned. November måned endte jeg faktisk med at skuffe lidt mig selv. Jeg havde en plan om i november måned, at jeg skulle uploade en video hver. Det har jeg faktisk besluttet mig for, siden jeg blev fuldtid med YouTube, at jeg skulle uploade en video på min kanal. I hvert fald en gang om ugen. Fandt jeg sådan lidt ud af, at jeg var nødt til at skubbe nogle videoer ud, som jeg ikke synes der var fede. Jeg skubbede nogle videoer ud, som jeg synes der var sådan lidt med. Og jeg har egentlig besluttet nu, at det kommer ikke til at kunne holde. Der vil være nogle gange, hvor jeg ikke uploader nogle videoer i en uge, men det er simpelthen fordi, at jeg har mere fokus på stream, eller jeg har mere fokus på og lave nogle projekter behind the scenes, for eksempel Anti-Simp og sådan noget der. Og det er bare noget, jeg vil fokusere mere på, fordi at jeg føler, at på det længere sigt, så en YouTube-video om måneden, det giver ikke så meget mening, hvorimod at jeg kan lave en hel masse streams i løbet af en uge. Og så er der folk, der mener, at man er ved YouTube, og det kræver kun et par timer om ugen. Ja, det kan godt være, det gør, men eftersom i bare i december måned har jeg streamet næsten 200, jeg har bare streamet 200 timer den her måned her, så laver jeg faktisk noget. Så selvom det kan ligne, at jeg ikke uploader mere end en video om ugen, så laver jeg faktisk en hel masse. Og der også kommer videoer op på gamingkanalen og second channel hver dag næsten. Så der er faktisk daily upload fra min side af, bare på nogle andre kanaler. Så hvis I ikke kan finde nok af det, jeg laver,
så kan I selvfølgelig hoppe derind og så tjekke det video ud. Ved du hvad? November måned, det var ikke kun der var ikke kun dårlige ting. I slutningen af måneden, der holdt vi også en Black Friday stream med First Grade, og den gik også utrolig godt. Jeg tror jeg holdt en 12 timer stream, tror jeg det blev til. Som altid, hvordan det kan ende med en stream, så endte det med at stikke fuldstændig af den første eller den sidste time. Hallo. Vi skal bruge en thumbnail. Hvis I smider en ekstra top i boksen, så smider jeg et nummer. Altså mit telefonnummer, ikke et diss track. Det gør han. Så smider jeg et nummer, mand. Der er jeg klar på. Er du helt væk? Og det er virkelig bare det, der gør, at jeg nyder at lave det, jeg laver så meget, især med streaming. Fordi det bare er så spontant, og der kan ske så meget lige pludselig. I forhold til YouTube, jo, det giver måske, YouTube giver måske nogle fede muligheder, måske nogle flere professionelle muligheder. Men den måde, at en stream kan udvikle sig på, det har bare sin charme, som jeg ikke føler, at YouTube har lige pt. Så det er derfor, jeg lægger mere tid i min stream, end jeg gør i min YouTube. Fordi det er bare, det kan bare noget. Og jeg elsker at sidde foran streamer, jeg elsker at sidde og underholde folk, især når folk sidder hjemme i sådan en periode, som vi gør nu, hvor folk ikke har noget at lave, og vi ikke kan komme ud og rejse. Jeg kan ikke komme ud og rejse. Så det eneste folk, de har at lave, det er at sidde derhjemme foran computeren, og så sidde og se min stream, og det tænker jeg bare, det skal jeg bare udnytte, og det elsker jeg at lave. Og jeg synes, det er så fedt at få en feedback på, at det er mega rart, at jeg sidder og streamer nu, hvor man kun kan være hjemme, og man sidder i isolation, og man gør det ene eller andet. Den feedback, den er virkelig glad for at få. Nu er det blevet december måned. Der kan vi nok godt huske, hvad der er sket. Danmark lukkede lige så stille lidt mere og mere ned. Vi er faktisk kommet til det punkt, hvor vi stort set lukkede lige så meget ned, som vi var tilbage i marts måned. Det ser måske lidt gråt ud, især fordi, at der bliver også mørkere, og der bliver koldere. Man bliver automatisk bare nemmere syg nu, hvor der er koldt. Men alting, det er ikke skidt, fordi enhver situation kan man altid vende til. Det positive, igen, der var mange, der også har sagt til mig, Jax, lav en april ved to måneder nu, fordi nu er alle folk sendt hjem igen. Nu skal folk blive hjem fra skole og det ene og det andet, og folk er ferie også. Folk de gejlede bare op til, at det skulle være en april ved 2, men jeg tror bare ikke, vi får en april ved 2, fordi at det var bare så vilde måneder, der skete så mange vilde ting, som der ikke var prøvet før. Og vi satte nogle nye grænser og så videre, og det var bare vildt. Så måske kommer der noget lignende, men det sker, når det sker. December måned, den valgte jeg så sådan halvt, og så går over ind på igen. Lige nu er folk sendt hjem, folk de skulle ikke i skole eller noget andet, og jeg kan ikke komme i fitness nu, så jeg har faktisk ikke noget andet at lave, end at sidde og game 12 timer om dagen. Så det er det, jeg gjorde. Jeg har siddet og gamet stort set 12 timer om dagen, hver dag hele december måned. Så vi har grindet hårdt. Vi er faktisk kommet op på over 200 timer den her måned her. Vi går godt opad derfra. Jeg skal streame igen i morgen. Det fortsætter bare. Jeg tænker, når vi skal til at slutte af, mit kamera er ikke så meget strøm. Jeg er lige pt. På Twitch, op på 1600 subs. Jeg startede året med omkring 300-400 faste subs. Lige nu har jeg også lidt mere, end jeg plejer her i gennemsnit. Det har i hvert fald godt at kunne betale sig og gå fuldtid på det her, fordi der er flere, der støtter. Der kommer også flere penge ind i butikken, fordi det skal selvfølgelig også hænge sammen økonomisk med det, man laver. Jeg har også planer om, at i 2021, der er mit mål, at jeg skal have købt en lejlighed. Når jeg gør det, og hvor jeg gør det, det bliver i Aalborg. Jeg ved ikke, om det bliver lige starten af året, eller om det bliver slutningen af året. Men i hvert fald sætter mig for, at jeg skal finde mit eget sted at bo i 2021, hvor jeg kan få lov til at lave det her på fuldtid og virkelig bare have mit eget sted. Så det er planen for 2021. Min karriere her på Twitch, den startede ud med, eller min karriere i det hele taget, den startede ud med, at jeg sad og lavede Call of Duty videoer. Nu sidder jeg med omkring et setup til omkring 100.000 kroner. Jeg streamer hver dag foran mange tusind mennesker. Jeg er blevet ambassadør for Call of Duty. Jeg er blevet ambassadør for Monster. Hvad der ikke lige er sket de sidste 5-6 år, det kan nok være vildt. Men jeg tror ikke, det kan beskrives, hvad der er sket bare det her år. For det har simpelthen været det mest vanvittige år for min karriere nogensinde. Det var også stort set lige før nytår, eller lige før 20, eller det var faktisk 2019 i slutningen der, at jeg fik mit ambassadørskab med Call of Duty. Det er kun blevet bedre i 2020, og det bliver endnu bedre i 2021. Og jeg håber, at jeg kan komme med en rejse med developerne til Los Angeles, ligesom man plejer, men det kommer så ikke over på grund af corona, hvor vi skal hen og se spillet første gang, og det ene og det andet, og få nogle eksklusive previews, som jeg skal lave content til jer med, og bare lave alt muligt fedt i 2021. Det ser vi ikke meget frem til. Jeg vil gerne sige tak for et vanvittigt 2020. Mange af jer derude, der har haft et rigtig dårligt år, det har også været et rigtig dårligt år for mange. Jeg vil lyve, hvis jeg sagde, at det har været et dårligt år for mig. YouTuber og streamer, så kunne man næsten ikke bede om andet, end at folk de blev hjemme og så ens videoer. Og jeg er rigtig glad for, at der er mange af jer, der har brugt sin karantænetid sammen med mig og i mit selskab. Fordi jeg har virkelig også nydt det, fordi jeg har også selv skulle være isoleret. Så jeg er rigtig glad for, at I har givet at bruge den her tid sammen med mig. Jeg håber, at vi kommer til at bruge endnu mere tid sammen i 2021. Selvfølgelig ikke af de samme årsager, men jeg håber, at vi får et fedt år næste år. Og det ved jeg, vi gør. Det kommer vi til. Fordi jeg har så mange fede ting, der kommer til at ske. Og så snart verden åbner op igen, så snart vaccinerne er ude, og vi kan komme ud og have det fedt med hinanden, og vi går ud og kramme hinanden, så får vi en fest. Det vi har gjort under corona, det har selvfølgelig været med begrænsninger. Så forestil jer, hvad vi kan gøre i 2021 uden begrænsninger. Guys, tak fordi I så med en video. Pas på jer selv til nytår. Og tusind tak, fordi I har givet det at følge med så længe. Og jeg håber, I vil følge med endnu længere. Tak fordi I så med. Peace.